Agri Tech Media er jeg taget til det nordjyske, nærmere bestemt ved Vogn Maskinstation. For her hos Vogn Maskinstation, der har man en forkærlighed for selvkørende maskineri. Man har naturligvis en selvkørende finsnitter, som langt de fleste maskinstation har, men man har også selvkørende gyldeteknik. Alt gylden, der skal nedfældes, det bliver gjort med selvkørende gyldeteknik her ved Vogn Maskinstation. Og så har man selvkørende skårlæggeteknik, som I kan se her. Man råder over en selvkørende kroneskårlægger, men man har så også en af de her Claes Kuger. Det er jo en selvkørende skårlægger, der desværre ikke længere bliver produceret, men en af de sidste producerede Claes Kuger i verden, det er den, der kører lige her ved Vogn Maskinstation. Og det er Ulrik, en af medejerne, der kører i skårlæggerne, og nu tager vi med Ulrik ud og kører. For at høre lidt mere omkring det her selvkørende maskineri, hvad er det, der gør, at det er så godt og fungerer så godt her ved Vogn Maskinstation? Og du kan komme med i marken, det hele sker efter en kort reklamepause. Vi ses om lidt. Du må jo slå græs. Ja, så sidder vi her igen. Og hvordan er det den her, hvordan er historien med det her selvkørende grej heroppe i Vogn Maskinstation? I altid har haft selvkørende skårlægger, ja, eller? Jamen, vi er tosset med det der. Altså, det, vi så engang en Kuger på Agritekniker. Ja. Og sådan en kunne vi godt tænke os. Ja, det er jo lidt sværere en proces at få fat i sådan en, end vi gik og regnede med. Var det den gang, vi præsenterede og så den dernede? Ja, ja. Og så tænkte jeg, den skal vi have. Ja, den var ikke til at undvære. Men man kunne ikke bare købe en Kuger, fordi man skulle drage til Tyskland, langt ned, langt væk, og se den her Kuger. Og så tror jeg faktisk, man skulle se sådan en lille smule anden klasse, om man måtte have lov at købe en Kuger. Det er sådan helt Ferrari-agtigt næsten. Okay, ja. Men vi faldt igennem nåløje. Og så fik I lov til at købe en? Yes. Og hvornår fik I den? Kan du huske det? Jeg mener det, i 2007. Så det er med nogen også? Hvor vi får nummer 1. Ja. Og så havde vi den i 3 år, og den næste i 3 år. Og så var der, efter 6 år, så var der kun et skud tilbage i bøtten, og det var den her. Og det var der, hvor de stoppede produktionen af Kuger? Ja, der er den her stået på lager i 2 år. Så det er sidste skud på stammen. Det her, det er en af de sidste Kuger, der blev produceret? Det er stille nummer 71, det er sidste Kuger. Det er den aller sidste Kuger? Det er den aller sidste. Okay, ja. Og grunden til, at man tog ud i programmet, det var noget med motor og krav, var det ikke det? Jo, det er undskyldningen. Tror du ikke, det var et eller andet med for lidt salg eller et eller andet? Jeg ved det ikke. Okay. Noget i den stil. Ja. Hvordan kan det være, at de første havde kun i 3 år ad gang? Var det for, at der var de ved at slidt op, eller? Nej, overhovedet ikke. Men JV-maskiner i Brørup, som vi købte ved i den tid, Vagn, han kunne jo godt tænke sig at få nogle flere uger at køre. Ja. Og så ville han jo prøve at sælge en lettere brugt, i stedet for en ny. Ja, okay. Ja. Så det var lidt hurtlen i det. Og hvordan kan det så være, at I holdt ved den her? Fordi den her så kørt siden 2013, så? Nej. Ja. Jamen, det ved jeg faktisk ikke. Altså, vi synes jo, den er fantastisk. Den kan ligge noget græs nede på ingen tid. Mm. Står der og småregner om morgenen op af formiddagen, så kan vi jo stadigvæk lægge 100-150 hektar til jorden til aften, så der er noget til snitterhold at lave dagen efter. Ja, der er kapacitet i? Der er kapacitet.
Og vi synes ikke, altså, vi har ikke oplevet store problemer med den, så vi synes egentlig, den klarer det godt. Ja, det kan også som maskinsum, kan det også være lidt at sætte sådan en maskine her, som ikke er produceret længere. Altså, nu ved jeg godt, det skulle skovlægge delen, den kunne nok få ellers. Ja, ja, men stumper, vi får stumper stadigvæk, okay. hvis det er. Okay, og det leverer de stadig klasse. Ja, ja. Og så har vi egentlig sådan tænkt, at, at vi kunne beholde den som maskine nummer to. Men nu er det endt med, vi har sindssygt travlt med at køre gylde og gøre ved, så vi mandskabsmæssigt, så er vi ret presset lige nu, og så skal vi egentlig selv skovlægge det meste af det her første slet, og så, ja, så er det så den her, det vi tog. Ja, for hvad ligger du på sådan en kapacitet, der ved at gøre, det afhænger af stykker? Og... Ja, men altså, stod jeg nede på kronen, så sagde jeg 22 hektar i timen, fordi det har vi prøvet på enkelt gange, men 15 hektar, altså det er ikke, det er ikke helt skævt, sådan med lidt transport mellem marker og sådan, så er vi på det. Og hvad er det, savner I, at den ikke kan lægge sammen med bånd? Jeg tror mest, det er vores kunder, der måske savner det. Ja. Ja, det er det, der gør, og det er det, der gør, vi er nødt til at have en anden skorlægge med. Ja, fordi for et par år siden, der købte de sådan en anden selvkørende. Ja. Eller til sidste sæson fik vi leveret krone 450. Ja. Mm. Og den skorlagde jo næsten det hele sidste år. Sidste år havde vi det også tørt, som det ser ud til, vi skal have det i år. Ja. Så vi lagde jo næsten alt græs ind med den ene snegl. Ja. Og så rev to halver sammen med 12,5 meter rive. Så sidste år kom vi derover det meste 1000 hektar med den her, så det var lidt en fjollet sæson. Men, altså, når den her skov er 1000 hektar sidste år? Ja. Det var sådan det, den kunne nå på en uge, hvis det skulle være. Men den kom i gang i først slet, og så kom den faktisk ikke rigtig til at køre ret meget mere hen over sommeren. Nej, okay. Nej, så nåede den anden lidt. Ja. Så det vil sige, den anden den har I sådan set købt på grund af det her med bånd? Ja, og også for altså en nyere maskine. Altså, ja. Den er da ved at være gammel, den her. Så. Men det skulle stadig være selvkørende. I skal ikke have noget... Nej. Hvad er det, der gør det selvkørende maskineri? Det er bare hit her ved... Jamen, jeg tror, vi kommer på mange mindre marker. Mm. Og det kan da måske godt være, at man synes, så stor og grov maskine, det taler imod det. Men den smidighed med at komme rundt og få ryddet op i hjørner og gjort ved, den kan vi ikke undvære. Ja. Og når vi har haft et traktorbord, en skorlægger sæt, så er det jo alligevel en selvkørende skorlægger for... Den bliver sat på, når vi er færdige med foråret, og så sidder den jo på indtil jul. Ja. Men det er så svært at udnytte det her, og de her 500 hester her på kuren, så er udnytte i foråret til noget andet, jo. Ja, det er jo rigtig svært. Ja. Men man bliver sådan, når man kører ind i maskinen, så bliver man en lille smule glad, når man ser den. Så, siger. Så går det jo lige op. Ja, det er også det. Ja. Så, altså. Hvordan er historien egentlig med vognen maskinsum? Det er dig og de brugere, der driver det? Ja, det er så. Ja. Vi startede vel i 2001 med at gå og fundere lidt over, hvad det skulle bringe, og så er det gået slag i slag derfor. Hvor mange folk er I da? Os selv, og så 9 mere. Ja. Og så et hav af afløsere, når lukker med det brænder. Den her uge der er der 3, der kører gylde sideløbende med, vi snitter med halvanden snitterhold. Mm. Så skal der altså... Det skal nogle folk til. Ja, det skal der godt nok. Så, og der er meget at sige. I sidder og sætter på maskinerne. Ja, vi har ikke fået lært endnu at hoppe helt af. Nej. Men vi nyder det også. Altså, vi elsker at være med ude, hvor det sker. Ja. Man skulle måske engang bruge noget mere krudt andre steder, men det... Ja. Det kommer nok med. Ja, lige nok. Ja, for generelt selvkørende maskiner er jo glade for. Ja. Selvkørende gyldegrej. Og... Det er vi svært ved at undvære. Ja, og hvad er det, der gør, at det selvkørende gyldegrej det er svært at undvære? Jamen, vi synes jo, at vi gør tingene færdige for en tid, og får det gjort til, i de fleste tilfælde til et... tilfredsstillende resultat. Og har ikke alle de her hjørner og pletter, vi kører udenom. Ja, så man er ikke sådan ud og... Hvad med sådan et forår som her, 2023, hvor det har været ekstremt? Ja. Sent, bort, blød. Der ved jeg faktisk ikke rigtigt, hvad vi skulle have gjort, hvis ikke vi havde de selvkørende. Nej, det har hjulpet mig. Altså. Ja, det har det. Ja. Det har det helt sikkert. Og jeg vil sige, at vi kom af med den sidste maskine inden forår, hvor der ikke var træk på alle hjul, og den tror jeg også ville have haft det svært. I hvert fald de første 3 uger af foråret, med at være oven på det her døde, kolde jord. Men det er jo også kun 4 uger siden, ikke? Vi alle troede, der blev tørt igen. Og nu håber vi, at få vand, og kan ikke forstå, at det ikke kommer. Ja, det er det. Ja. Ja, det er kun en ydelhed til den. Ja, det er det godt nok. Og jeg tænker, Ulle, den er egentlig ret snild at komme rundt, men nu er vi jo her, du kun taget en gang i forårene. Ja, ja.
Gør du tit det, eller hvordan? Hvis man kan slippe afsted med det, så er det jo... Det er ligesom den der nummer 2 tur på tværs, den er lidt spildt, fordi du kører der jo alligevel. Ja. Og så kommer vi også samtidig ind, hvor... bliver du jævn? Hvor måske i såbet det har været lige trængt til lidt mere kærlighed. Ja. Så er det nemmere lige at vende rundt på en enkelt der. Hvis ikke der er nogen forhindringer ude over forejeren, så kan man godt lige løbe ud over. Ja. Hvad gør jeg så med riven? Der er jo lidt til 2 gange rundt. Ja. Jeg tror ikke altid, de synes, det er så sjovt, dem med riven. Men ja, man skal have lidt gode af jo. Vil du ikke prøve at fortælle, hvad er det, I gør med det her koncept med jeres rive, der kommer efterfølgende? Jamen, når vi kører her med Cooperen, så kører vi jo begge på de 2 yderste, har vi kørt skorskærmen ind til max, de kan komme ind af, og så smider vi faktisk ind, så vi kan nå det her 14 meter skor med en 12,5 meter rive. Og så kører vi lige i Cooperens spor, sådan at vi ikke får, vi har ingen græs, vi kører i med traktoren, og vi har ingen skor, vi skal dele midt på. Altså, det giver en lettere rivning og en renere kvalitet. Af vores idé, men det er jo ikke sikkert, det er rigtigt. Men vi synes, jeg kan se det. Ja. Ja, det gør jo også, at bliver ned i en anden rivepris. De der 12,5 meter rive er lidt billigere end de der 15 meter rive. Hvad er det for en rive, I kører med der? Vi kører med en Klaas Liner 3600. Ja. Og så har vi egentlig en stor kronerive til at stå inden, som vi en gang om ugen får luftet. Men ellers så er vi ikke rigtig kommet i gang med at bruge den. Fordi okay. Hvor stor den er? Det er sådan 19 meter? Ja, det er 19 meter. Ja. Hvorfor er det investeret den i sin tid? Ja. Jeg tror måske, ideen er rigtig god. Jeg tror bare lige, vi er et par år forud for vores tid. Og det, du tænker på, det er snitteren? Ja, størrelsen på snitter. Altså kapacitet, krav og tid. Altså sæsonåbningen. Altså, sæsonerne de bliver mindre og mindre åbninger, end vi har. Så kapaciteten skal være højere og højere. Men de gange, vi er afsted med den, der nyder de det. Snitterpiloterne, de er ellevilde med den. Der ligger et pænt og flot skor. Jeg tror også, vi bliver lidt bedre til at køre med den efterhånden. Så det er sådan i første slet, I bruger den der mere hen i de små slet? Det har faktisk... det er lidt op og ned. Altså, det er lige, hvornår kapaciteten den, mangler på rivningen. Og der har det typisk været i første slet, vi har brug for den. Ja. Når vi kommer længere hen på sommeren, så ligger vi jo 2 haler ind med kroneskorlæggeren. Og så er vi jo samme bredde. Ja. Hvis du er nogen, der undrer sig, nu sidder du selv og styrer her. Ja. Det plejer du ikke at gøre. Nej, men det er fordi, at vi kan lige starte med at uddele en kæmpe ros til Case IH, der har valgt at lukke alle deres SIM-kort, for lige at se, om der var nogen, der har brugt det. Så vi er lidt, back to basis her. Men det kan også lade sig gøre, jo. Ja. Så hvis ikke man kigger lige på scorene, så vil man heller ikke lægge mærke til, men der er noget, der er forsvundet. Det der i fingeren med at køre helt lige, det er altså, det er forgået lige så stille, men må ikke det kommer igen. Ja, må det ikke. Skal bare opdatere, så kører det igen til næste dag. Ja, lige nok. Når man har 18 år gammelt GPS-anlæg, eller hvad det er, så skal det lidt til, før det kører igen. Ja. Det er det, du får det her, ja. Men det er trods alt på den. Ja, det er så. Ja. Hvorfor er det, I er så glade for den her Cooper? Hvad er det, der gør, at den passer godt ind på vogn, måske en tion? Jamen... Er det kun bredden? Høj kapacitet. Altså det ånder vi altså bare for, at der sker noget i en fart. Ja. Vi er åbenbart alt for utålmodige, men det der kan jeg jo til at gøre en forskel på i en fart, det kan vi altså godt lide. Ja. Det er jo små slåenheder, og der nemt følger jorden. Vi kører meget i kuperet terræn og ujævnt terræn, så det følger jorden som regel rimelig godt. Vi har tidligere haft en skorlægger, hvor vi kørte med 5 meter knivbjælke på, og det var samtidig lidt en udfordring, når terrænet det var kuperet. Hvad gør I nu, når den her kugle den skal skiftes? Ja, det går vi også og tænker over. Hver år, når vi synes, vi lige skal gøre lidt for meget ved den, så tænker vi over det, hvad vi skal gøre, når den skal skiftes. Det er jo desværre ikke sådan en, der lige bliver taget op i produktionen igen, tror jeg. Nej, de har sagt til os nede ved Klaas, at hvis vi tager 10, så vil de godt lave en ny runde, men jeg ved ikke lige, hvor det kan være, at du kan hjælpe os med at finde de 9 andre. Ja, det kan prøve at være en opfordring her. Hvis der kommer 9 andre kontakter, så kan jeg gå sammen om at få... Ja. Hvis der var 12 andre, så kan det være, at vi kan presse dem lidt i pris. Ja, det er det jo endnu bedre. Det er for den anden, det eneste, den mangler er med bånd, eller hvad? Ja, det vil være... Det vil gøre den mere anvendelig, ja. øh,
og det er det, den taber på sådan over som sidste år, at, at den ikke har bånd, så den ikke kan lægge, lægge noget ind, der ikke tør helt så hurtigt. Ja, det var lidt tanken med den der 19 meter kronerive, det var jo, at vi, at vi stadigvæk kunne lægge det bredt ud og så have en fornuftig, fornuftig arbejdskapacitet. Det er så, I er så begyndt med at køre med den der 12,5 meter rive i stedet for? Ja, efter kroneskårlæggeren, ja. Ja. Jamen også efter den her, vel? Altså, jo. Jamen, det har vi altid gjort. Okay, det, det er altid godt. Det, det er gammel nyhed. Og så den der 19 meter, det var til kroneskårlæggeren, den skulle bruge, eller? Ja. Du ved, tankerne de flyver afsted, som ja, det, vi havde den på prøve, og synes de virker interessante. Ja. Ej, men det var lidt, altså for... For at kunne noget, andre ikke kunne, men ja, det kommer også. Vi skal bare lige, vi har altså været heldige med det der med store arbejdsbredde, sagde jeg tidligere. Men, vi fik nok bare lige den der lidt for tidligt. Ja. Nu spørger det snitter. Hvordan er det snitterstrategien her i vogn? I har de her to 59'er og så 99'er. Ja, jeg har så. Vi fik den sidste år, den der 99'er, for vi synes vi var, vi var ved at have for mig og mig til at klare med med de to 59'er i majs. Og så valgte vi at få, få en lidt større kapacitet på den ene snitter. Og det var faktisk nok en større succes, end vi havde gik at regne med. Altså vi har virkelig nogle steder, hvor vi har knebet med at følge med med stakkørsel med en gummigede. Der er vi to gummigede afsted nu, eller to køretøjer afsted i stakken, sammen med den store snitter. Og det fungerer. Kan vi komme afsted med at lave to stakke, så giver det virkelig ro til at få lavet færdige stakken og gjort det pænt. Ja, okay. Ja. Så den blev bedre modtaget, end vi nok havde forventet. Ja, fordi hvordan er det? I bruger den kun i majsen? Ja. Det er også lidt specielt, og en snitter, stor snitter til at stå til det. Er det, ja, det er den måske nok. Ja. Men vi er lidt specielle jo. Ja, det er jo rigtigt nok. Ja. Men det er sådan, vi har... Ja. Men du kan også se de her størrelse marker, vi kører på og sagde, at det, du får ikke lukke hvad hedder det, så mange heste løs på, på så lille en ager, altså. Nu har jeg kun at få håndtaget i bunden, inden du skal baglæns igen. På det ene snittehold i køresiloen, ja, der er det Ulriks bror Martin, der sidder på gummigeden. Og jeg tænker lige, at vi tager med Martin ud og kører for at høre lidt omkring maskinstrategien her på Vogn Maskinshow, når vi taler traktor, men også når vi taler dækteknologi og gyldeteknologi, for det hænger faktisk en lille smule sammen. For når vi er færdige her, så kører vi nemlig ud og kigger på den her forholdsvis lille selvkørende gyldenedfælder, som Vogn Maskinshow råder over, hvor man har et ret unikt setup, når vi taler om at få gylden ført ud i marken. Men lad os sætte op siden af Martin og høre, hvad han siger. Ja, du kom på gummigeden i dag, Martin. Ja. Hvad er det, du laver her i... normalt, hvis du går sådan ind alle steder? Men lige hvor der er lidt løs hænder, så... Ja. Så er min lille smule, det sår jeg, og så har jeg den ene majs, så måske. Okay, ja. Så korn og majs? Ja. Nej, det er ikke... Korn, det er ikke ret stor post ved os. Nej, okay. Det er... For det er dig, Ulrik, i dele som planlægning. Ja. Ja. Den har vi aldrig lige fået skilt op. Nej. Så det må det give en del telefonringning, som husk først løber der. Ja. Det skal vi måske helst lige få sagt til hinanden, hvis der er noget, vi har taget ind. Ja.
er der som man lige må vende tilbage, når man tjekker op på noget, men det, det er sådan, også. Det er. Ja, ja. Ja. Og når du så kører sår, så kører du jo også med en Puma og sår. Ja. Hvordan er de her Puma? Dem er jeg ret forelsket herop. Ja, ja, jo. Hvis? Vi kan godt lide dem i hvert fald. Jeg er ikke noget imod dem. Hvad er det, der gør, at I er glad for de her Puma-traktorer? Jamen, det er jo en for... Ja, det er jo ikke en lille traktor, men det er en alsidig traktor i en... Jeg ved ikke, om det er en mellemklasse længere, eller det... Eller der er en klasse over, der hedder en mellemklasse nu, ja. Men... Det har i hvert fald været vores mellemklasse i mange år, og det... Ja. Den er da ikke for stor længere, men... Lidt modificeringer med dæk og sådan noget, det har egentlig gjort, at det går okay. Ja, for det med dækken her, I har jo gået en dækklasse op, kan man sige, ja. I forhold til standard. Ja. Og hvordan kan det være, I har gjort det? Det er simpelthen for at få lidt mere effekt ud af det. For lidt mere traktor. Ja, lidt mere traktor. Ja. Jeg bilder mig ind, at vi godt kan finde 10% mere traktor med noget større dæk, og det kan du godt. Ja, det kan man. Ja. Hvor det I mærker det henne, er det til de der trækopgaver? Trækopgaver, ja. Også med frakørselsvogn. Ja. Klar mere med de dæk der? Ja. Hvordan er det de her dæk, som I kører her med i dag? Det er jo nogen, I fik på de her 240, I fik her for et par år siden. To sidste år? De var så småt i gang inden. Okay, ja. Gjorde vi det bare helt gennemført, at det skulle det være. Ja. Fordi ved den sidste, vi har fået en til en, og den kører faktisk rundt på standarddækket nu, der har vi ikke lige... Der har vi ikke lige fået sat dem til side, de der helt nye dæk, så de er lige ved at blive slidt lidt, så vi lige ser væk, der bliver til et eller andet på et tidspunkt. Ja. Ja, hvad er det? 7, 10, 70, 42? Ja. Og de kan godt være på sådan en Puma? De kan godt være der, så for lige at passe lidt på tingene, så løfter vi lige førhuset 3-4 cm, så kan det okay. Godt gå. Se på, der er plads. Ja. Hvad er det for en arbejdsopgave, I bruger Pumaerne til? Jamen, det er jo alt, det vi sådan har at lave. Ja. På nær de store gyldevogne. Ja, der bruger I, der har I klassen. Der har vi klasser, ja. Hvor mange af de har dem? Fire. Fire aktier 900? Ja. Ja. Så det er Puma i de hvad skal man sige, mindre og mellemklasser, og så ja. Klasse aktien i store? Ja. Og hvad er det, der gør med klasse aktien, lige blevet den? Jeg ved ikke lige, hvad for det var lige, hvad vi skulle prøve den på et tidspunkt. Det var... Vi skulle have en kompakt traktor med... Så det er kompaktheden i... Ja. Kompaktheden i forhold til fronttanker og syreanlæg. Okay, ja. Ja. Så synes jeg, den så interessant ud. Og den har ikke skuffet endnu. Og det her med de her dæk her, I har jo i lang tid kørt på høje dæk, I også i form af de her dobbeltdæk, I har kørt med mange ja. År. Og det gør I stadig lidt. Ja, vi kan bedst lige have et par traktorer, der kører på dobbeltdæk, sådan til, ja. Til lidt frakørsel og sådan lidt. Også til frakørselsvognen, ja. Ja. Og så brugte vi, da vi havde en gyldevogn til at nedfælde, der havde vi også en, den kørte med dobbeltdæk. Der brugte okay. vi det rigtigt. Det var faktisk der, det startede op i sin tid. Ja. Nu er det sådan lidt mere, når opgaverne passer til det. Og hvad kan det være for en opgave? Ja, det er jo mest frakørsel, og ja. Ja, der kører en majsummaskine med det også. Men der er så ikke nogen af dem i dag her, der, de har bare de høje hjul på i stedet ja, for? Det vil de, ja, de plejer nu også, de to plejer nu at køre med, de plejer også bare at køre med de her standarddæk, eller ja. Den smule højere. Standard eller vogn, måske to? Ja. Ja, men det er jo mere tilbage, da vi kørte teamvognen. Det har vi nu stadigvæk. Mm. De ligger knap så meget vægt over på traktoren. Der, ja. Der har vi lidt mere behov for. Ja, okay. For at kunne stå ordentligt fast. Ja, kronevognen ligger nu mere vægt over på det. Okay. Det gør, at det er knap så nødvendigt. Og der har I også højere dæk på kronevognen. Hvad for nogen af dem? Eller en af dem? Ja, en af dem. Ja. Og det er også, fordi det trækker igen noget mere, eller hvad er det, der gør, at de har gået en dækstørrelse op? Det er jo for at prøve det og tro. Vi tror da også på det, at det er det højere hjul er. Ja. Til start havde vi jo bare et sæt, og der kørte vi nogle gevaldige trælsbakker og isolerer, og der var bare for stor forskel fra den, der kom med dobbeltdæk, og den, der kom standard. På standarddækkene. Og så blev det til, at vi har tre sæt af dem. Og dobbelthjul? Ja.
giver det det samme, om der er dobbelthjul på Pumaen, eller der er de høje hjul på? Dobbelthjul, der er mere bid i de kæ. Der. Nu er der kommet de nye dæk med altså IF og VF, ja, hvor vi kan køre med lav dæktryk. For det var jo så også noget af det, de kunne til at starte med. Det var jo lav dæktryk i dobbeltdækken, og ja, det gjorde bare en forskel. Det er jo lige godt, det kan vi se. Ja. Så det er jo klart, der vinder de jo også de nye generationer af dæk. Ja. I har jo dobbelthjul på et par traktorer, og så kører I også med på jeres pløkker. Ja. Vi har dobbelthjul på en Targa. Vi købte en trehjul Targa her i, det har nok været i 15 måske, ja, plus minus år. Ja. Og også faktisk med samme sugesystem, som pløkkeren kører med i dag. Det var der, vi har lært dobbelthjul, og det har givet en stabilitet på det trehjul. For tidligere, da vi kørte Targat og firehjul med dogwork i stedet for, der så vi jo nok ikke 1050'eren været stabil nok til en trehjulet maskine. Nej. Så det var nok noget af... Der var nogle ting der gjorde, at så gik vi over og kørte trehjul, og det er også mere simpelt. Ja, det hænger jo ved den dag i dag. Ja. Og den er også, altså den er bare hurtigere end de gamle dogwork-maskiner, ja. Det kommer vi ikke udenom. Hvad er kapaciteten på den her lille pløkker, når I kører ud med gylden i marken? I sort jo, der ligger vi jo helst over 100. Og så kan folk jo grine eller lade være, men det gør den. 100 km/t. Ja, det gør den. Ja. Og de, en gang imellem ligger de også højere. Selvfølgelig ligger vi også 100. Det er jo ikke... Ja. Men det er omkring de 100. Ja. Det er jo egentlig ret flot. Bare, ja. Og det er det, altså... Bare ved at få gylden ud i marken, det betyder så meget. Det betyder meget, ja. Og hvordan kan være, at I kom i tanke om det her CiviHeat-system? Hvad var det, der gjorde, at det endte i sådan et setup? Ja, i bund og grund har vi jo været trætte af buffertanken. Det altid stod forkert, og hvor det gav et afbræk, eller bræk i det hele, når den skulle tømmes og flyttes. Og det er jo også med det her høje gennemsnit i løbet af en dag. For vi skal ikke vente på noget, der skal flyttes, fordi det, er der færdig på en mark, så er den næste vogn jo bare sat det næste sted og så videre. Så på den måde er der ikke noget spil på den måde. Selvfølgelig skal vi skifte kunde midt på dagen, så har vi lige et flytteprojekt med noget vogn, men det har de nu egentlig... jeg har ikke mærket ret meget til det i år, og det har de været gode til at få til at lykkes, de to, der kører. At han lige tager et eller andet hjemme ved at køre, eller... Ja, som til at passe, ja. Ja, lige får tegnet en mark eller to ekstra op, hvis de ligger nær hinanden, så er han bare er klar GPS-mæssigt også, når det... Det er ikke noget, vi har mærket ret meget til. Jeg er jo træt af buftangen, det vil jo alle dage være. Mm. Eller ikke altid træt af den, den er jo skøn nok, det er ikke det, men den står tit lidt forkert, og skal altid flyttes. Og det hele går i stå, når den skal flyttes, hvis vi skal videre til en anden mark. Jeg kan ikke huske, hvordan vi kom på ideen, men vi må have set det, siden vi trækker et eller andet sted. Ja. Ja, fordi dengang I startede, der startede jo med en traditionel PG5 2, traditionel PG25'er. Ja. I brugte. Ja. Men vi har buffer i mange år også, bare med 25'eren, der har kørt det. Okay. Kørt de buffertanker, så vi har suget af den. Ja. Det har vi... Det har faktisk gjort fra dag 1, da vi kørte selv. Og så... efter ret kort tid, så udvidede så de her gyldvogne. Ja. Til at gå lidt mere med. Ja. Jeg tror, det var efter allerede i sæson 2. Vi gjorde det. Og det var fordi, det skulle passe med to læs fra... Ja. Ja. Og hvordan er det så kørt systemet? Det er faktisk ikke noget klager. Det kører godt. Det er som de der bundfældes inde i. Det gør det jo så mange andre steder også. Ja. Så det... Ja, for det er ikke sådan, I kan røre lidt rundt i den. Jo, det har vi lavet. Og det har I, ja. Og det modificeres jævnligt, så... Den ene af dem kan faktisk røre i både bagenden og foran. Okay, når det sidder den to, nå? Ja, men det er den. En har vi flyttet med, der er autonomrøret på, men den er, der kan den omrøre foran, og den anden bare til bagenden og rører. Det ser ud, det har hjulpet på det i hvert fald. Men, og hvordan er det så for at sikre sig, at når det nu er transport, så har I faktisk også indregistreret? Ja. Der er nogen, der siger, at vi skal. Ja, nogen nok heller gør det. Ja. Det bliver vi også jagtet på frakørselsordenen, så de er faktisk også... De er også nogle plader på. Ja.
Her har vi den så, den her 16 kubikmeter pløkker, som Borg Maskinzone de råder over. Det her, det er maskine nummer 3 på maskinstationen, altså den tredje 16 kubikmeter maskine. Man råder os over en 25 kubikmeter pløkker. Og i dag, der har pløkker jo så til at skifte navn til Oxbow. Det her system her med buffervognen og CV-hit-systemet, det er det setup, man har kørt med siden 2017 her ved Borg Maskinstationen. I det første år dog kun med en 25 eller 225, og nu er systemet så blevet udvidet, så man har plads til 2 gange 16 kubikmeter i buffervognene. Lad os prøve at tage med Anders ud og køre og se, hvordan systemet det fungerer i praksis. Nå, Anders, så er du ud og køre gylde? Ja. Med den her 16 kubikmeter pløkker? Og den du er fast blå på? Ja. Så du laver stort set ikke andet end at... Nej, jeg så kører lidt spårlæg og sådan lidt. Ja. Men ellers ikke rigtig andet, nej. Og hvordan er det at køre med det her setup her? Det kører meget godt. Ja? Det er nemt. Vi holder rimelig kubikmeter i timen. Hvad du kunne du i dag her? I dag der har jeg kørt 900 kubikmeter. Og så har jeg lige haft noget døv, men slangen er jo sprunget nok. Det er jo godt gået 900 med sådan en maskine på hvor lang tid? 8 timer og 50 minutter effektiv tid har vi kørt de her 890 kubikmeter. Ja, så det er sådan set godt, at det går 100 kubikmeter i timen? Ja, det går sådan set rimeligt. Og vi giver jo ikke andet end 20 tons her. Okay, ja. Så det er jo ikke fordi, vi hælder noget urigtigt. Nej, det kan man ikke ligefrem se. Men det er godt nok en bitte hand i maskinen. Så det er det, ja. Det er nemt at have med at gøre. Ja. Hvor bred er nedflader, du kører med? 10 meter. 10 meter? Ja. Og så... Det er også lidt et sjovt tal, er det ikke det? Jo, men det passer fint til den her. Den skal... Ja. De har prøvet med en 12 meter engang, og den render sgu for hurtigt. Så har den bedt 16. Ja, okay. Ja. Når tanken ikke er større, så passer fint med 10 meter. Ja, det passer jo fint, de 10 meter her. Det er nemt at vende rundt på uden at vride for bøg. Mm. Og tage 8 meter i disken, jeg føler. Ja, okay. Ja. Og det her setup, hvor I kører ud og stiller gyldevognen eller buffertanken i marken, det kører også bare? Ja, det fungerer bare fint. Der er lidt ventetid, når han skal flytte vognen, hvis vi skal rigtig langt, men ellers er der ikke. Så plejer der som regel at være noget lige rundt omkring, jeg kan køre, mens han flytter. Ja, mens du venter på, at han kommer. Ja. Ellers så begynder jeg bare at ligge og køre lige så stille, så jeg ikke skal holde og vente på ham. Ja. Ja. Og det kræver lidt kommunikation mellem jer, gør det ikke det? For at placere... Jamen, det er ikke så galt. Nej, ikke så fint, ja. Ja, ja. Jamen det, nu har vi kørt sammen hele foråret, det er så min bedrebror, der kører så. Okay, i dag er familie også? Ja, ja, så det er ikke sådan, fordi det er svært. Nej, så passer det meget godt sammen, ja. Ja. Så jeg tror, vi kører fuld, hvad vi kan køre. Ja. Ja. Sådan de dage, vi har lagt med sortjordsnedfælden, der ligger vi på omkring 120-30 stykker i timen. Ja, okay, ja. Ja, det bliver til noget. Ja. Det hjælper, når der skal nogle flere tons ud per hektar. Hvordan er maskinen ellers kører med den her trehjulede maskine? Jamen, det er stille og roligt maskinen. Den er godt nok... Den er eddermame med brugervenlig i hvert fald. Og det er den? Ja. Der er ikke sådan en masse underlige menuer og alt muligt. Det er lige til at finde ud af. Ja. Ja. Og hvordan, det her dobbelthjulet bag... Nu ved jeg godt, nu har du selvfølgelig ikke prøvet ud i dobbelthjulet bag, men... Kan du mærke, om det giver dig? Ja, den giver i hvert fald noget i bakker. Det kan du mærke. Så længe, når jeg ikke har spærre på bagaksen, så giver det altså noget med de dobbelthjuler der. Ja, ja. De er jo ikke undværende i hvert fald. Nej. Ja, der er små, jeg tror også, jeg ved ikke, om den er mere rolig, men den føles mere rolig. Ja. Når den er de to dækker på. Altså, det er mere stabil der. Ja. Ellers bare en lille, dejlig, kompakt maskine. Ja, den er nem at grundbære i foran, kan man også sige. Altid to foran, ja. Så også med sortjordsnedfælder. Og to træk? Ja. Ja, det er det. Det er nok. Ja. Så det er dejligt at forholde sig til. Ja, det er nemt. Ja. Og hvordan er det med det at sætte op? Er det noget, man skal tænke over, når jeg sådan kører og sætter vognen der? Eller hvordan gør jeg sådan? Han sætter bare løbende, så du kommer frem. Han sætter mig altså, altid et par skår ved siden, så altså, jeg ikke skal vende rundt i vognen. Men ellers så, ja, så er det lige, når du lukker de sidste hjørner, så... Så plejer han som regel, hvis det passer, så kan han bare holde med den ene vogn på, så kan jeg bare suse, og længe de er koblet sammen, så, ja. Så plejer det at passe med, at vi får vognene flyttet. Ja, fordi man får til at gå op der til sidst. Ja. Ja. Men det går altid. Ja.
i hvert fald noget skønnere end sådan. Det er også fint nok med en bufftank nu på det stykke her, men der er så langt over i det hjørne derovre. Ja, det er fordi, nu kan sige, nu er vi faktisk på en sådan rimelig regulær mark her jo. Ja, der er 26 hektar her, og så ja. Er der 10 derinde bagved også. Ja, er det det? Så det er sådan lige 36 hektar, der er samlet her? Og nu kommer han jo så, når vi går derind, så kommer han jo bare med ned her med vognen, og så går med derind. Så... Ja, så du har altid vognen der, hvor du skal bruge den? Han er altid med. Så der kan det jo ikke blive nemmere, der er jo ingen spildtid, så... Har du også sådan markerne tegnet op, kan jeg se? I... Ja. Det er meget nemmere at følge med i, så kører han ikke... Så holder han ikke lige pludselig her med helt læst til sidst, vi har formøg, så det er meget nemmere lige for til at passe. Mm. Og det var de 10 minutter længere første gang at tage den ene. Ja, det er det. Ja, ja. Så, den, så er den altså næste gang. Ja, det er også det. Man kan sige, at de her marker kommer du på igen og igen jo. Ja, det er. Det var ikke første gang, vi er her i år. Nej, ja, det er det. Så lige 16 kubikmeter snart halvøj. Jamen, det var aldrig. Jamen, det er dejligt. Det passer med to helt læs. Så ved man cirka, at man kan få det til at strække i stedet for halvanden læs. Ja, det er det. Og det er også til at have med at gøre med den der læsarm der. Ja, det vender man sig lynhurtigt til. Det er nemt, når den bare hænger derude, du ikke skal folde ind og ud hver gang. Ja, det er det. Er det kun på vejen, du folder den helt ind? Eller? Ja. Ja, den stikker noget langt frem selv. Selvom den er lagt helt ned, så stikker den et par meter frem, når den kører. Men, hvad gør den på vejen, der folder den bagover? Ja, det ligger den op ad siden her. Okay, ja. Og så jeg har jo det, jeg har jo slangen, der står derude, jeg kan sætte på. Nå, så kan jeg jo gå, den er 3 meter lang, så kan jeg jo gå 3,5 meter i en tanke også. Okay, så er du også tage for tanken, ja. Ja, så hænger den altid bare bagud. Men de kører næsten altid med buffervognene? Ja. Det er sjældent, jeg kører alene. Ja. Og så er vi bare i menuen lad skylde nu. Ja. Lad os jo lige prøve at fortælle, hvordan er det her system? Du har jo CV-hits på traktoren, og så en på hver gyldevogn. Ja, jamen det er jo, altså jeg har jo bare CV-hits på traktoren, som så kan jeg jo bare, det er jo bare ligesom en hitskrog, men så jeg har min olie med hele tiden, så jeg ikke skal ud og koble over. Og så, strømstik også. Ja, så har jeg jo så strøm og styring, ja. Og så det hele det er koblet op, sådan det går igennem computeren. Der går du bare ud på det bag og sådan noget. Så går det jo så igennem min computer, og så er det helt som bare en almindelig gyldevogn. Ja, hvordan er det? Der er strøm på computeren hele tiden? Ja, så ude på siden af gyldevognen, der er vi så i sideskabet, der har vi sparet lidt på pladsen. Og så har vi så fået et batteri ind, sådan at der hele tiden er strøm på gyldevognen, så de gamle slåbemaster, de ikke skal starte op, hver gang vi kobler sammen. Mm. Og så kan vi jo så hele tiden lade, hver gang vi kobler sammen. Så, ja. Så passer gyldevognen, at den altid har strøm på. Og så er også lys på, når de holder uge om natten og sådan noget. Ja. Ja, det er jo så det, der er fordelen nu. Det er jo, at vi skal ud på sådan et stykke her, hvor at en lastbil måske godt kunne have kørt, men det er i hvert fald ikke for godt for ham. Nej, det er nok ikke været for nemt, nej. Så har vi jo fordelen med, at vi kan komme her uge og så sætte gyldevognen. Ja, det hvor den skal bruges. Ja. Så holder vi jo så den lille pløkker lidt mere effektiv. Og så hvad gør du så, når du sætter den her? Så, Så åbner jeg så min spadeventil her. Den han læser fra? Ja. Ja. Så åbner jeg så den, så er der jo så åben hus. Slukker jeg for olien her. Mm. Så rykker jeg bladeren fra hinanden. Oh, sådan der. Og så sænker jeg så bare. Og så trækker jeg jo så bare lige fra. Så har jeg jo så koblet fra. Så er det koblet fra. Så er jeg jo sådan set ikke mere i det. Det kan næsten ikke være nemmere. Nej. Det er godt nok meget nemt. Ja, det må man sige. Man kan også godt se, at gyldevognen her, den står faktisk med lys på. Ja. Det gør den altid, når jeg spænder den fra. Altid. Ja. Så har vi så bare, at vi kan slukke ud i sideskabet nu, når vi ikke skal bruge gyldevognen mere. Ja. Så er det også lidt mere sikkert, hvis de står op ad noget veje eller et eller andet. Så, ja, det kan man se, ja. Ja. Folk kan se den. At de kommer braven af ved at køre grøften eller et eller andet. Så er det bare lige at samle CV-hitsen op igen her. Ja.
så er vi sådan set ved at være køreklar. Så er computeren også klar igen. Så kan vi bare hive aksen og lukke spadvindtigen, så er vi klar. Så er vi klar til en ny S? Ja. Det vil ikke være nemmere. Nej. Og fra 1. Esle Græs 2023 til den 1. marts 2024. For fra den 1. marts 2024, ja, der udvider Vogn Maskinstationen det købet af Toftegårds Maskinstation. Og det her, det er en af de første opgaver, der bliver lavet sammen, altså med maskineri fra Vogn Maskinstationen og maskineri fra Toftegårds Maskinstationen. Hør mere her, hvor Ulrik fortæller, hvorfor man har valgt at købe nabo maskinstationen. Jamen, som sidste nyhed, så er det, at vi sådan set tager over op ved Flemming og Kasper op på Toftegårds Maskinstation på Lønstrupvej. Og det betyder rigtig meget mere, at vi får rigtig meget mere travlt, og vi får endnu mere at se til, og ja, vi får endnu flere glade medarbejdere. For det ligger, vi ligger til med 8 ansat heroppe, der fortsætter, siger de i hvert fald. Ja. Og 4 gyldtræk og 2 snitter, og hvad ellers der hører til. Så det er næsten fordobling af den nuværende Vogn Maskinstation? Det er tæt på en fordobling, ja. Ja. Hvorfor er det, I overtager Toftegård? Hvad er grunden til, at I vælger den her udvidelse? Det var nu. Chancen var der. Kasper havde ringet og spurgt, om ikke vi skulle lidt eller andet. Og ja, vi havde måske håbet mere. Vi synes, vi har nok andet bolde i luften, men det er nu, chancen er der. Og udviklingen den går den vej, at vi skal mere, og vi skal kunne endnu mere, og vi skal kunne servicere endnu større kunder. Og det er en fordel ved at være stor og kan servicere det her? Det er en nødvendighed. Fordelen skulle jo gerne være, vi ligger jo kører i akkurat samme område, så vi skulle jo gerne kunne komme til at have lidt nærmere på at komme hjem til aften og spare lidt den vej og være mere effektiv den vej. Der er flere folk, der kan gribe om en opgave. For det kan vi også lige tage med, der er jo et lille stykke vej mellem Toftegårds Maskinstation og så. Hvor er det sådan i afstand mellem jer? Lige nu har vi 22 km. Vi roder med at komme lidt tættere på med Vogn Maskinstation, så det bliver jo så 8 km kortere. Er det nogle planer, der er? Det er planer, der graver så snart, at frosten er i jorden. Væden er i jorden, må man nok hellere sige. Ja. Så planen er, at I samler aktiviteterne på maskinstationen på ny adresse? Ikke samler den. Forløbig så er vi videre her fra den her adresse, okay, til vi ser, hvordan det her det udvikler sig. Ja. Og hvad der følger med. Vi kan ikke være sikre på, at i nærheden af alt arbejde følger med. Snart tværtimod. Og hvad bliver det kommende navn? Bliver det Vogn Maskinstation for begge aktiviteter? Som udgangspunkt er det stadig Vogn Maskinstation. Og det bliver dig, Martin, der styrer slagets gang? Yes. Og så skal vi trække usandsynligt mange veksler på Kasper og Flemming for at lære de nye områder at kende og de nye kunder at kende. Det er jo også to forholdsvis nemme maskinpakker at smelte sammen. Det er plug and play. Det er alt passer sammen. Case, Klaas traktor, Samson, Gøme, Gyllegrøg, Klaas snitter, Krone, Florlækker. Alt. Det er som det er bestilt på den samme liste. Så det er faktisk lige til højre ben, det her? Det er lige til højre ben. Det passer sammen.